Der er også mange af de skoleklasser, som jeg er i, hvor de nogle gange er skole, at det her elever og forældre med, og hvor, hvor forældrene sidder i et rum og snakker med for eksempel Isaac og Elisabeth, og hvor vi så ender og snakker med eleverne om forskellige ting. Så. Ja, fordi at når der er voksen for i zone, især når vi snakker med børn, eller børn, måske unge mennesker, ikke? Også når vi er ude på folkeskoler, så har vi får langt mere ud af at snakke med de unge, uden nogle voksne og uden deres lærer, så får vi meget mere ud af det. Altså. Men altså, der er jo mange emner, vi er ude og snakke om. Det kan være for eksempel i folkeskoler, der kan de for eksempel have om kriminalitet, eller om de kan have om alkohol og stoffer, eller det kan være, at de er kommet til den alder, hvor de måske selv er begyndt at drikke. Og så er vi ude og snakke om, hvor vi for eksempel, hvornår vi selv er startet, og nogle af os har måske haft et alkoholmisbrug, og du ved, sådan, har været ude i nogle ting, hvor vi så går ud og fortæller om vores erfaringer. Det også mobning og alt sådan noget. Der er forskellige ting. Det kan også godt være skolens sociale liv, eller klassens sociale liv, og forældreproblemer også, vi er ude og snakke om. Sådan noget. Der er mange forskellige ting. Også tit forældre- og elevproblemer, fordi at forældre og elever, de mødes, der kan godt være nogle problemer, når eleverne kommer ind i de der stride teenageår. Det kender vi jo nok alle sammen. Så det er sådan meget, det er meget bredt, det vi er ude og snakke om. Altså, der er ikke sådan et specifikt emne, vi kan faktisk, der er så mange herinde efterhånden, at der er rigtig meget forskelligt at snakke om. Ja. Mm. Men det er også rigtig godt, når der er vi ude, hvor eleverne og forældrene er der, så de også hører vores historie. Ja. Fordi det er mange gange, så kan forældrene ikke sætte sig ind i den unges liv. Det er nøjagtigt. Men det er også rigtig fedt at være ude, for eksempel med psykologer, eller pædagoger, eller skole, sundhedsplejersker, og alle sådan nogle ting. Fordi man ved, hvad man selv manglede, dengang man gik i folkeskole. Så man kan komme ud og gribe dem på en anden måde, og nu kan man lige pludselig snakke fra sin egen erfaring, og de lytter også på en, fordi man ligesom er en del, ikke undervisning, hvad hedder det, altså. Det er jo et kursus på en eller anden måde, når vi er ude, så er vi der en time eller to eller fire, altså det er meget forskelligt, hvor lang tid vi bruger på det. Hvad er det for nogle mennesker, der går her? Jamen altså, vi er meget almindelige, hvis man kan sige sådan, i anfølgelsegn, altså. Der er jo ikke noget, altså jeg går for eksempel på HTX i Janneby, og jeg spiller håndbold i min fritid og arbejder, og altså, så det er jo ikke noget, jeg vil ikke sige, at nogen, altså alle kan jo næsten passe under vores beskrivelser, hvis man kan sige sådan. Så. Det kommer også meget ind på, altså, ja, kommer ind på, hvordan man definerer normalt, altså vi er alle sammen unge mennesker, som passer, altså vi, man kan ikke sige, at hun ligner en, der går ind på ungdomscenteret, eller du ved sådan, det er ikke sådan, at vi skiller os ud fra mængden på nogen som helst måde, altså. Jo, men vi har alle sammen på et eller andet tidspunkt haft ondt i livet, kan lige man sige. Det er jo det. Så det er det, vi har til fælles som sådan. Men man kan også sige, at jeg har jo et fast arbejde, og jeg synes, jeg har en meget normal dagligdag, hvis man kan sige det sådan. Men det, hvor vi passer sammen, det er lige præcis, at vi har ondt, at vi har haft ondt i livet. Der er også nogen, der stadigvæk har det, altså. Hvor det så er helt rart at være herinde, fordi man, selvom, fordi tit når man er ude i skoler, eller på arbejde, eller hos sin familie, eller et eller andet, så skal man virke måske lidt som en anden, altså sådan, man, hvad hedder det, man skal have en eller anden facade på, man kan ikke sidde og grave hele tiden, eller være ked af det, eller hvad som siger sådan, man skal have den der facade på, at man har det virkelig godt, og når man er i skole, så skal man være hende der er styr på det hele, og sådan altså, noget. Man kan ikke bare være sig selv, når man går rundt sådan nærmest, ikke altid. Nogle gange, altså jeg føler bestemt ikke altid, at jeg kan være mig selv, når man går rundt sådan, men alligevel. Ja, man er vel sig selv, men man deler bare ikke de der ting, der går ondt med hverdagen, eller hvad man siger. Ja, men gud og mand. Man kan også sige, at vi slapper nærmest af, når vi er herinde, altså. Ja. Så det er mere vores fritidssted, hvis man kan sige sådan. Jeg det er vores fritidsklub. Ja, jeg kan mærke det helt vildt tydeligt, det der med, at hvis jeg kan godt gå for eksempel en hel dag på skolen og bare være helt vildt glad, mega glad, og lige så snart jeg træder ind på ungdomscenteret, så bliver jeg mega trist. Hvis nu at jeg i virkeligheden har været helt vildt ked af det, men jeg har bare ikke vist det op på skolen, men lige snart jeg kommer ind på ungdomscenteret, så kan jeg godt mærke, at så kommer den der lige frem, sådan noget. Jeg har det faktisk ikke så godt. Ikke fordi det er ungdomscenteret, men altså, jeg kan også komme og være glad lige pludselig. Man kan også godt sige det der med, at vi har haft ondt i livet, altså vi er jo ikke det eneste, der har haft ondt i livet, det har alle mennesker har haft ondt i livet på et eller andet tidspunkt. Mm. Så det er jo, altså alle kunne passe ind under vores beskrivelser her, altså alle kunne faktisk gå herinde, sådan, kunne faktisk være herinde, hvis det var.
Så. Hvis vi har plads til dem. Ja, hvis vi har plads til dem. Så. Men der bliver lavet kurser, hvor man kan starte af. Ja. Hvor mange gange om året? Det er to eller tre? Det er to gange om året. Ja.